I skal da ikke snydes for at lige se hele den her skønne koppereol, vi har. Med mange forskellige lækre kopper, farver. Der er kopper med hank og masser af krus, tallerkener. Her er der Bornholms Keramikfabrik. Der er lidt klædepæge. Så er der kopper fra Mia Lindbjerg. Så er der vores Nature-serie. Studie Aarhus. Og så er der Trine Lise Keramik, som vi forhandler som det eneste i Danmark. Og så er der lige kommet masse skønne kopper fra Clay by Tina Marie. Der er kommet små Cortado kopper. Det her det er Beach, og det er Purple Sky, Sunny Rose eller Pastellyserød. Og så er der Rainbow Splash, hvor den findes kun hos os. Ja, et fantastisk syn. 400 forskellige kopper. Værsgo.